få flade. Bakke den pæl! Jeg kunne godt mærke, at jeg ville ramme pallen der. Og det var det, eller hvad? Jeg kunne godt mærke, at jeg ville ramme den inde. Den der, var det? Er du okay? Ja. Det gør. Din ene plads så dag. Fik du tegnet op? Nej, det har du ikke gjort. Nej. Rip! Skal jeg finde pappet frem? Jeg kan se, hvordan den sidder på den anden side. Bakke den pæl! Jeg kunne godt mærke, at jeg ville ramme pallen der.